Velkommen til afsnit 12 i sæson 2 af Paddelnørderne. Jeg hedder Mark Møller. Og jeg er Oscar Sepper. Og det her det er det sidste afsnit i sæson 2, og derfor har vi måske gemt den bedste gæst til sidst. Jesper Hårgaard, a.k.a. Kipster, a.k.a. Paddelmand. Velkommen til. Tak. Har du egentlig flere kæle- eller kaldenavne? De fleste afarter af mit kaldenavn, det er noget med Kip, Kippefar, Kippelicious, Kipster, et eller andet med det. Hvor kommer det fra egentlig? Ja, da jeg var teenager, jeg boede jo i England, fra jeg var 10 til jeg var 14, og der var i England, der er having a kip. Det er London slang for at tage sig en lur. Og da jeg var teenager, der kunne jeg godt lide at tage mig en lur. så Kipster, det var ham, der tager sig en lur. Stærkt. Det er jo en god egenskab at have, og noget, som mange eliteatleter også gør brug af i dagligdagen. Jeg var foran min tid dengang. Nej, det er præstationsfremmer og biohacking allerede i teenageårene. Det kan vi rigtig godt lide. Dagens plan gennemgår jeg kort, før at du vil starte Kipsters CV op. Så det første, vi selvfølgelig gennemgår, det er jo dit CV. Det er flot. Det er alsidigt. Det må man sige. Det indeholder nogle store titler, både på europæisk og hvad skal vi sige, verdensplan. Så kommer vi igennem nogle generelle spørgsmål, som vi altid har til vores gæster. Går lidt dybere ind i præcis, hvorfor vi har inviteret dig i dag, og hvad vi gerne vil, hvilket emne vi gerne vil nå dybere ind i. Og så kommer vi selvfølgelig ikke udenom, at vi kender hinanden fra paddelverdenen og fra alle mulige oplevelser i forlængelse af det. Så der er jo gode anekdoter. Vi har 4 med i dag. Det slår nærmest rekord. Ja, det tror jeg også. Før vi slutter af med et rant, hvor jeg kan få blodet i kog og blive helt rød i hovedet. Og så slutter vi jo af med quizzen. Og vi har jo måske den største paddelnørd indtil videre med i studiet. Så der bliver skruet lidt på sværhedsgraden. Det har været tidligere kun min fellow paddelnørd Oscar, der har svaret, og gæsten, der har siddet lidt og tøvet ved siden af. Men jeg tror, I skal arbejde sammen her. Jeg tror godt, I kan klare det, men vi er på øverste hylde i sværhedsgrad. Kan jeg godt lide at arbejde sammen, Kim. Så, til at starte med, Oscar, det er dig, der tager os for land. Ja, tak. Jesper Hårgaard, Kippen, som du bliver kaldt, 40 år gammel. Det kan man ikke se. Nej. Holder det godt? Kører den. Ja. Som Mark har været inde på, en meget altid mand. Du har spillet en masse poker, og blandt andet vundet 2 World Series of Poker bracelets i London og i Vegas. Korrekt. Så er du selvfølgelig også stor inden for andre sportsgrene. Du laver management i badminton for mange af de danske topspillere, blandt andet Anders Antonsen. Og relativt god badmintonspiller. Skal vi ikke han spiller meget fedt. Han spiller fedt. Og så har du også spillet racquetland på rigtig højt niveau. Så har været nummer 7 i verden. Ja, utroligt flot. Og så gået i gang med paddle derefter, hvor du har peaket. Fandt ud af som nummer 1 i Danmark. Den første vinder af en turnering på dansk jord. Ja, mega nice. Så har du også repræsenteret Danmark i flere henseender. I 2018 var du til VM-kvalifikation med landsholdet. Og senest så er du blevet europamester i FIBA-EM i plus 40. Ja, der kommer masser af ting igennem. Jeg synes faktisk, der mangler en før det. Jeg var også spillet på ungdomslandsholdet i bordtennis, helt way back. Ja. Og var til flere slutrunder med Danmark dengang. Og var, jeg vil ikke sige, at jeg var tæt på A-landsholdet. Der var en tidspunkt, hvor der var en kamp, hvor at jeg regnede mig frem til, hvis der kom 5 skader mere, så kunne de jo der var mange, der var ude lige der, og jeg sådan talte efter, hvis han også ryger, så kunne det være, men jeg var aldrig rigtig tæt på. Ja, og så medejer Rocket Paddle, stor paddelkæde, der begynder at gøre sin entré især i Jylland og så i UK. Ja, ikke så stor endnu, men er på vej til at blive rigtig stor, ja. Spændende, mega spændende. Ja, som vi har været inde på, så er der masser af bolde i luften, og både når det kommer til forskellige sportsgrene, men også til iværksætteri. Men til at starte med, der har vi altid nogle generelle spørgsmål, vi skal igennem. Og vores sidste gæst nævnte jo dig, når det kom til nogle af de her spørgsmål. Vi er meget spændte på, hvad du siger. Det første spørgsmål er lidt mere positivt. Hvem er egentlig din yndlingspaddelmarker for tiden? Jeg spiller jo turneringer med ekstremt mange forskellige. Så jeg har virkelig, det er virkelig sådan et, hvor jeg lige skal ind i banken og hive dem frem. Jeg
han blev også nævnt sidste gang, kan rigtig godt lide at spille med Sofus Indrum, og det er sådan lidt himmel og helvede med Sofus, at når han er der, og han har ild i øjnene, så kan han spille så fantastisk godt, og i virkeligheden også for mig til at spille endnu bedre. Og han kommer med sådan en gå-på energi, og jeg vil så, det er så himmeldelen, og helvedesdelen er så også, at på et eller andet tidspunkt, så slipper batterierne op, så er der ikke mere at skyde med, og så kan man ikke vække ham til live igen. Så jeg vil sige, på godt og ondt er Sofus et rigtig godt bud. Ellers så kan jeg rigtig godt lide, når jeg spiller også noget mixduel en gang imellem, og jeg har altid rigtig god energi, når jeg spiller med Anna Risgaard, så det er også mega sjovt. Så det er nok de to, jeg vil pege på. To, der spillede mix DM sammen, faktisk. Interessant, og der er jo flere, der har nævnt Sofus, og jeg kan fortælle, at jeg så ham med det her søvnmålende armbånd forleden, og jeg tænkte, nu er den stukket helt af. Nu tager han det fuldt seriøst og kører, og så fik jeg så spurgt lidt ind til, hvad dataen havde sagt de sidste par uger. Så tror jeg ikke, den havde været så imponerende, men det kan jo være starten på en vaneændring. Det ved jeg ikke. Du benytter selv det armbånd, gør du det, Oscar? Jeg plejer, men som I kan se, har jeg det faktisk ikke på i dag. Det var noget, jeg fik primært for at få optimeret min søvn og track det, og det synes jeg har gjort at finde ud af, hvad fungerer ikke for mig, så nu tager jeg lige et lille afbræk for det, så man heller ikke bliver helt fikseret omkring det, for det inden med det blev en vane hele tiden, gå ind og tjekke, og hvis søvnen ikke havde været så god, så følte man så også lige, at man ikke var helt ovenpå, så jeg har lært det, jeg skal af det, og så nu tager jeg lige en lille pause. Vi kan give et lille shout-out til Daniel Sønderby, der er på ferie i Colombia i talende stund, som jo plejer at nærmest debattere og konkurrere med dig om, hvem der har fået flest timers effektiv søvn nede i Racket Club. Men vi hopper videre til næste spørgsmål, Kipster. Jeg var jo igennem samme rejse med Whoop som dig. Jeg har brugt det også i 3 måneder, og følte, at nu følte jeg ligesom, jeg havde fået den viden og indsigt i mig selv og mine rutiner, og så dropper jeg det også derefter. Og jeg lærte faktisk meget af det, men var nået også til et punkt, hvor nu behøver jeg ikke tjekke det længere. Præcis. Og så var jeg lige et hurtigt smut i byen lørdag, og så gad jeg nok ikke at se min data om søndagen, så der røg jeg så af. Ja, men det kan ske, hvis der er Movie Game Workshop og lidt hygge bagefter, så kan det godt gå galt. Ja. Næste spørgsmål, Kipster. Hvem overvurderer sig selv mest i Padel Danmark? Jeg prøvede at stikke til Reiko sidst og sige, der var aldrig nogen, der havde sagt sig selv. Men den krog, den bed han altså ikke på. Overvurderer sig selv mest, men der er et meget oplagt svar. En mand, vi alle sammen kender og elsker rigtig meget, men har et meget forvrænget selvbillede af sit eget sportslige niveau. Det er jo vores gode ven, Mr. Gus Hansen, som i en lang periode, nu er han desværre lidt skadet, der har lige fået noget PRP-behandling og ikke så aktiv længere, men han var ret overbevist om, at han var nummer 1 i Danmark i 3-4 år, og det var han mere eller mindre den eneste, der synes. Og han spiller godt, han er rigtig god, der er slet ikke noget. Jeg har fået røvfuld i cross-court matches med ham mange gange, så det er ikke fordi, han er nogen dårlig paddelspiller, men han har en eller anden, han har et andet verdensbillede. Jeg kender jo Gus fra pokerverdenen også i mange år, hvor at jeg lærte mig den ting med Gus, at når han kom med nogle af sine meget specielle tanker og filosofier, så lærte jeg ikke bare at affærdige dem, fordi 1 ud af 10 gange, så kommer han med noget, der rent faktisk revolutionerer den måde, man tænker på. Han opfandt mange af de strategier, man bruger i poker i dag. Det var ham, der tænkte anderledes ud af boksen og fandt ud af det. Så jeg har altid bare lært egentlig at tage det til mig og lytte. Han har nogle interessante teorier om alt muligt ting. Og 9 ud af 10 gange, så ender man bare med at lægge den i skraldespanden, men 1 ud af 10, så revolutionerer han og gør et eller andet helt særligt. Så han er enormt spændende at snakke med, og enormt god at træne med, men har et fuldstændig forvrænget selvbillede af, hvor god han selv er. Vi har jo i hvert fald til nogle holdtræninger, mig og dig, Kips, der snakkede med ham og sagt, at der er ikke nogen tvivl om, at du er Danmarks bedste til at træne. Og i hvert fald, når han er alene på sin egen side. Men paddelspillet er altså en makkersport, og det bliver noget mere, i hvert fald taktisk komplekst, når det er 2 mod 2, og ikke 1 mod 1. Men vi bruger ham jo stadig som sparring. Altså, han er jo fantastisk at træne med. Jeg elsker at træne med ham. Men jeg har også haft snakken med ham om, at det går lidt galt nogle gange, når der kommer marker på eller kamp, så som om det bliver lidt nervøst. Men som sagt, til at træne med han fuldstændig outstanding. Der har været nogle sessioner tidligere i år, hvor du har stået på samme side som Richard, og Gus har stået alene. Det har jo været helt vanvittigt. Ja, men han er sindssygt god. Ja. En af dem, der kan generere allermest tryk fra flad baghånd i defensiven.
det føles ikke helt ligesom at holde Galants volley, hvor det gør ondt helt op i skulderen. Men man kan mærke det lidt op i armen i hvert fald. Ja. Det sidste spørgsmål, vi har af de generelle Kipster. Hvem er din yndlingsspiller på turen? Hvad for en tur snakker vi nu? Internationalt eller dansk? Ja, vi snakker en international. Du må gerne gå nationalt, men det er egentlig internationalt, det er tiltænkt. Der går jeg med Mike Yanguas, fordi at jeg godt kan lide den måde, han spiller på, og fordi at jeg kender ham ret godt. Han er enormt behagelig og likeable og lige til at gå til, og har et rigtig godt sådan, billede af ham som person, hvor at jeg egentlig langt hen ad vejen også godt kunne lide Paquito som showman og som underholder og så videre, men har sådan lidt, lad mig fortælle, at du ved, når man er i miljøet, at han måske ikke er den mest likeable og behagelige person uden for banen. Det ved jeg first hand, at Yanguas han er. Så jeg går med Yanguas på herresiden. På damesiden, der går jeg med Marie-Carmen Villalba, som skal spille sin sidste turnering i Milano. Nu ved jeg godt, at den er optaget for skudt, men i den her uge... Premier Padel. Premier Padel. Og hende har jeg spillet med nogle gange, og hun er enormt sød og enormt likeable. Og en lille teaser, så kunne det være, at hun skulle til Danmark og køre nogle clinics og noget træneruddannelse snart. Hvem ved? Spændende. Det glæder vi os meget til. Vi elsker, når der er kompetente folk, der kommer til Danmark og deler ud af deres paddelviden og paddelerfaringer. Fordi selvom at vi er nået langt i Danmark, så er det jo stadig relativt fornyeligt, at der bare er kommet spillere på et vist niveau. Vi har behov for at kigge udenlands, når der skal bygges på, synes jeg personligt. Og jeg smider lige en favoritspiller i Danmark ind også. Okay, spændende. Jeg elsker at se Maestroen spille. Jeg elsker. Det er som om, at han leger paddle. Det er som om, at han bare sådan... Han har en værktøjskasse, der er så kæmpestor, og han kommer bare... Det ligner, han kommer væltende ind ad døren, og så har han noget forskelligt tøj på, nogle mærkelige sokker, og ser lidt forvirret ud. Men når han så går ind i buret, så får han det til at se så legende let ud. Så jeg er meget vild med at se ham spille, jeg er meget vild med at kommentere ham spille. Hans sportslige niveau har måske strugglet lidt de sidste par måneder. Det er måske også en effekt af, at han kommer op i alderen, og dem han konkurrerer med, de træner mere, end han gør. Men der er bare for mig, at der er et eller andet magisk over at se Mads Elholm spille. Jamen, han er en rockstjerne jo nærmest. Hans tilgang til spillet, og så har jeg jo hørt fra Mads Laudrup, der har spillet sammen med ham et par turneringer, at det er som om, han spiller paddle på sin egen måde. Både i den mest positive forstand, men kan også nogle gange være svært at stå ved siden af, for han flyver rundt og frem og tilbage, og man ved ikke rigtig, hvor han er henne, men det gør jo modstanderne nu så heller ikke. Og det er jo, som du selv siger, altid underholdende, og altid lidt underligt og svært at spille mod. Det er sjældent, man føler, nu har jeg spillet mod ham en del gange, og har okay track record, men det er sjældent, man føler, man er sådan helt comfy, fordi han nemlig spiller med den her x-faktor. Stor værktøjskasse er nok det ord, jeg bedst beskriver ham med. Det synes jeg er et rigtig godt kælenavn, hvis man skal gå væk fra Maestroen, men der er kun én Maestro, og det må være Mads Elholm. Det synes jeg, vi holder fast i. Vi skal have lidt drikkevarer, så vi sender tak til Stater. Der er tre forskellige vælge mellem Kip. Der er både noget med noget lime orange med koffein, og så er der noget uden koffein med henholdsvis passionsfrugt og fersken. Du tager for dig af sagerne. Jeg har jo en af hver stående hjemme i køleskabet derhjemme, men jeg går med lime orange. Og hvad med dig, Oscar? Jeg var på den her passion. Lækkert. Ja, jeg så en masse state i det køleskab her den anden weekend. Ja. Hyggeligt kigget forbi. Bestemt. Meget hyggeligt. Ja, der var god stemning. Ja. Det næste, vi skal tage fat på, Kipster. Det er lidt dagens emne, og vi skal snakke lidt om paddle-iværksætteri. Og det første spørgsmål, jeg vil stille dig, det er, du bruger enormt mange timer i paddelmiljøet. Måske endda endnu flere end mig og Oscar. Hvad er det, du finder inspirerende ved det miljø? Det er et meget godt spørgsmål. Jeg synes, at paddle er fascinerende på en hel masse måder. Det ligger meget op til at være et netværksspil, kvæg at du altid skal være 4 på banen. Kvæg at mange af de faciliteter, der bliver bygget nu her, inviterer til at skabe nogle rammer omkring spillet. Så jeg synes, at det har den der blanding af, at det... Altså, vi har alle sammen spillet paddle og synes sportsligt, det er jo ekstremt sjovt. Men hvis vi tager... Det er faktisk alt det udenom banen, jeg synes, der er lige så spændende.
det her med, at der er mere, det er mere end bare et spil, at det begynder nu at blive en livsstil for mange, og det har jeg været i mange forskellige sportsmiljøer i løbet af mit liv. Alle catchersportene, mere eller mindre, har jeg brugt rigtig meget tid i, og der har paddle bare, det kan noget andet end alle de andre sportsgrene. Og det er nok det, der i virkeligheden drager mig mest, det her med, at der er så mange interessante mennesker, spændende mennesker rundt omkring. Jeg føler, at jeg har været til 15 grand openings af center i år, og jeg føler, at jeg kender dem alle sammen. Alle dem, der åbner centerne vildt godt, og har, der er bare mange, der gør sig gode tanker og skaber nogle gode rammer. Så det synes jeg er det, der fascinerer mig mest. Nu er det svært at kvantificere, men hvis man skal sætte tal på, hvor mange timer om døgnet tænker du så på paddle, eller beskæftiger dig med det? Alle dem, hvor jeg ikke er sammen med min datter. Det er et godt svar. Som en kommende far, der også skal have en datter, så synes jeg, det giver god mening. Lige nu der er det jo nærmest også alle mine vågne timer, men du har sagt til mig, at det er livsændrende og perspektivændrende, og lige pludselig så er der kun én ting, når man er i det moment. Jeg vil sige, det er faktisk det bliver også godt for dig, er jeg sikker på. Et godt afbræk fra ikke at skulle være i det der hardcore udviklingsbusiness, lige pludselig være blød og kærlig og varm. Altså, det er bare godt, og det kommer helt naturligt. Jeg havde ikke tænkt, at jeg skulle have en lille størrelse, der skulle gylpe ud over mig, og jeg bare synes, det er da nuttet at fortsætte med det. Man får et helt andet perspektiv på tilværelsen, vil jeg sige. Jeg ved ikke, om Oscar er klar til, at træneren og manageren bliver mere blød, og jeg ved ikke hvad. Nej, jeg synes, du er tilbage. Du må gerne være lidt hårdere mod mig nogle gange, hvis jeg tager mig, som jeg gjorde i dag. Nå, du tænker at tale om dagens træning? Ja. Det kan være, der tror jeg ikke, der er meget content, der ryger op for i dag. Det røg direkte i skraldespanden. Ja. Det næste spørgsmål, Kips, der jeg gerne vil høre om, det er, at mange har måske set dig eller kender dig for YouTube-kanalen Paddlemand. Det er der mange, der har spurgt ind til, da jeg nævnte, at vi skulle have dig på besøg i podcasten. Altså, jeg har endda hørt det fra svenskere, der siger, Paddlemand. Ja, det kender de også godt. Hvad er visionen bag Paddlemand? Jeg ved ikke, hvad visionen er, men det startede egentlig sådan lidt ved, ikke et tilfælde, men det startede egentlig ud ved, at Anders Antonsen, som jeg jo har kendt siden han var 17 år gammel, han blev ved med at presse på og sige til mig, Jesper, du skal lave en YouTube-kanal, og den skal hedde Paddlemand. Og det sagde han til mig mere eller mindre hver gang, vi var sammen i 6 måneder, og jeg sagde, nej, jeg skal ikke lave noget. Jeg har alt for travlt, jeg har slet ikke tid til det der. Og han blev ved med at presse på, og så til sidst, så ville skæbne det, at jeg lidt tilfældigt mødte Vincent, som I også kender. Og vi begyndte at snakke, og så fandt vi ud af, at det kunne han egentlig godt se sig selv at være i. Og så gik vi i gang, og der har ikke rigtig været mere strategi i det, andet end at det er ligesom min gestus til paddelsporten. Jeg fortæller historier fra elitemiljøet, som der er mange interesseret i, men egentlig bare sådan generelt fra ungdomspaddel og fra nye centre, der kommer, og fra forskellige temaer, og alt, hvad der sådan foregår egentlig i dansk paddel, synes jeg er spændende at dække. Og der er ikke mange, der ved det her, men jeg har finansieret hele Paddlemand af egen lomme fra day one, og nu har jeg til 24 skaleret endnu mere op på produktionsværdien fra Vincent til en ny content producer, som skal være med fremadrettet. Og det betyder også, at omkostningerne stiger. Så nu er vi nok der, hvor jeg skal overveje og så småt at kommercialisere kanalen. På et eller andet tidspunkt, så er der en grænse for, hvad min egen lomme den skal bære. Men indtil videre har det bare været noget, jeg har givet til paddelsporten. Og jeg bliver virkelig glad, når jeg er rundt i miljøet og hører unge mennesker, som kommer og siger, jeg startede med at spille paddel på grund af din kanal. Og den har jeg hørt 100 gange plus. Og det er alle sammen unge mennesker i alderen 15 til 25, som ellers måske traditionelt set har haft sværere ved at komme ind i sporten, men de har ligesom fået en forståelse af, hvad rører sig i det her game her, og elsker, når jeg sidder i Randers en fredag eftermiddag og sidder og taler med 4 gutter, som bare har deres faste spil.
en gang om ugen, og de sidder og siger, men de fulgte med på streamen, og nu føler jo de kender alle spillerne, og sidder konkret og snakker med, jamen, hvad med Elholm der, og hvordan med Oscar der, og det der med, at vi får sat nogle folk i scene, og får været med til at bygge en sport, der er også tilskuervenlige, og der er med til at fortælle de der historier, der skal til. Og til at starte med oplevede jeg lidt, at der var måske nogle af elitespillerne, der var skeptiske, men jeg tror ret hurtigt, folk har fundet ud af, at jeg gør det her, fordi at jeg gerne vil være med til at fremme sporten, og det er egentlig til glæde for alle, og det er stadigvæk visionen bag Paddelmand, det er at fortælle de historier, der skal gavne sporten fremadrettet, og det, ja. Jo, det synes jeg helt bestemt, det har. Nu har vi en okay SoMe-profil, og vi har nogen, der hjælper os med at lave noget content, men det er jo ikke tilfældet for mange af de andre elitespillere, og derfor er det jo fuldstændig essentielt, at der bliver lavet noget content, som også viser deres kompetencer, deres personlighed frem, og der synes jeg, Paddelmand har været et fremragende tiltag. Hvad har du af oplevelse, Oscar? Du har jo fået lov til at være i billedet og meget. Jeg har været super heldig at få lov til at være med, og også meget, meget taknemmelig for det, fordi det har der helt sikkert også været med til, blandt andet, som du lige på, at fremme min sociale medie, at jeg er blevet eksponeret på den måde, som jeg er på kanalen. Altså, den mest sete video, det er den med mig. Set 30.000 gange, men ikke for blære, men det har jo også hjulpet mig, at jeg er blevet eksponeret til, den er blevet set 30.000 gange. Du må godt blære dig, Oscar. Det er stadigvæk den mest sete video på Paddelmand. Ja. Men du har også mærket det ude i hallen. Altså, vi har da siddet til nogle turneringer, hvor at der som du selv siger, Kip, nogle lidt yngre drenge, der måske sidder 4-6 gutter, og sidder og råber Oscar bag bagglasset, fordi de havde set en video. Og jeg havde sågar en i Tostrup, der gerne ville have taget et billede. Og jeg tænker, det er helt sikkert, nu spurgte jeg ham ikke, hvorfor man tænker helt sikkert, at Paddelmand har været med til at fremme det. Så jo, det har jeg da nyt godt af. Det har jeg bestemt, og jeg synes, det er mega fedt. Og på Søpavillon var der i hvert fald også nogen, der vidste, hvem du var. Og sagde Alex, at det er Alex, og kender du Paddelmand? Og ja, så det når bredt rundt. Det er fedt. Ja, og det er jo vice versa. Du gør dig godt på kamera og er likeable og giver os noget af dig selv, når vi er på. Så på den måde har det også været godt for kanalen at have nu kalder jeg det et trækplaster, men et fast bekendt ansigt. Det har været godt for kanalen, og det har været godt for dit personlige brand. Ja. Og så vil jeg jo i samme omgang, så nu snakker vi om elitespillere og sociale medier osv., der er bare nogen, der er mere draget af det end andre. Jeg synes generelt, der er rigtig meget god content derude. Jeg synes, I to med den her podcast blandt andet gør det rigtig godt. Bygger hele det her univers. Det er vildt godt for sporten, at der er nogen, der kommunikerer. Du har paddelprofessoren, som laver noget rigtig fed Instagram-content. Du har Sangil, som så jeg synes egentlig, der er rigtig mange dygtige creators i miljøet, og det er også med, det er noget af det, sådan, sporten kan ikke bare vente på, at mainstream media kommer og fortæller historierne fra, at vi er selv nødt til at digte, og vi er selv nødt til at kommunikere, hvad er det, der er fedt ved vores sport, for at blive ved med at holde gryden i kog, og at sporten skal blive ved med at udvikle sig. Helt sikkert. Enig, når vi snakker det her med at dække elitespillerne og udvikling, så har du også været kommentator til flere af de store turneringer og været paddle-ekspert ved siden af den kyndige værk, Daniel Sønderby. Og det betyder jo også, at du har et indgående kendskab til dansk elitepaddle, ikke kun som kommentator, ikke kun som indehaver af kanalen Paddelmand, men også fordi du gebærder dig i det danske elitemiljø. Og hvad skal der til for, at det danske elitemiljø, det tager det næste skridt og kommer endnu tættere på måske vores svenske naboer? Mm. Du tænker sportsligt lige nu? Jeg tænker nemlig sportsligt. Ja. At træne og gå all in på paddle, det kræver for det første, at man har profilerne, der er villige til at gøre det. Vi har to i lokalet her, som er i hvert fald er villige til at gå all in. Der er måske en 10-15 spillere i Danmark, som jeg godt gad, hvis de havde ressourcerne til det, at de kunne gå all in på paddle og være kompromisløse i deres tilgang. Og en af de historier, jeg har bragt med, er faktisk lidt omkring din kompromisløshed. Den kan vi lige vende tilbage til. Men der mangler nogle ressourcer. Så der mangler, at vi konverterer den her ret store interesse, der efterhånden er for paddle. Vi begynder, når vi spiller rundt omkring i hallerne, så kommer der 200, 300, 400 mennesker,
som ikke har noget med turning at gøre, bare for at komme og kigge og se paddle. At vi begynder at konvertere den interesse, vi ser på sociale medier. Vi begynder at se, at det bliver konverteret til nogle ressourcer og noget økonomi, som kan være med til at understøtte den udvikling, fordi det koster penge, rigtig mange penge. Vi ser ikke rigtig nogen danske spillere, der rejser rundt og spiller FIPS og så videre. Det koster penge. Og bygge sig selv et træningssetup. I har en gruppe i Movie Game, hvor der bliver lavet nogle ting, men det koster mange penge. Vi har været utrolig heldige, eller I har været enormt privilegeret, også mig, at Racquet Club har investeret rigtig hårdt ind i at udvikle det her miljø. Men det er der ikke rigtig nogen andre, der gør. Så vi har brug for, at der er flere, der kan være med til at se den kommercielle værdi i at prøve at tage det her til næste skridt. Og det er en blanding af, at vores events skal blive bedre. Det er en blanding af, at spillerne også skal være bedre til at give mere af sig selv. Og så er det selvfølgelig en blanding af, at der skal være de kompetente trænere, og der skal være de der folk, der er villige til at gå all in på det. En Emil Ockels gad jeg vildt godt se gå all in på paddle. En Simone Alipieva gad jeg vildt godt se gå all in på paddle. Nu har vi en Emil Lilleør, der gør det, og der kommer en generation efter ham af unge drenge, som skal have muligheden for at sige, have den 500.000 eller de 750.000, det kræver at tage en satsning all in på paddle. Og det kræver, at der sidder nogle sponsorer og nogle forskellige stakeholders i det her game her, som er villige til at investere i det. I hvert fald nogen, der måske også kaster en masse ressourcer efter et stort projekt, fordi det er jo nogle større strukturelle linjer, der godt kunne hjælpe, hvis vi skal skabe et rigtig godt elitemiljø, fordi det er nemlig svært, som du selv siger, Kipster, at samle finansiering til én spiller, og så lægger man ligesom alle æg i én kurv, i stedet for at man får bygget et miljø, hvor at sandsynligheden for, at der er en, der klarer det, jamen så selvfølgelig også stiger. Jeg kunne godt ønske også, at måske Dansk Paddelforbund blev optaget i Danmarks Idrætsforbund, fik adgang til tipsmidlerne, og der også den vej kunne komme noget støtte, fordi den kommercielle retning, den prøver vi at optimere på hele tiden, men, og der kan vi altid fortsætte, men hvis der kunne komme noget fra forbundsregi, så vil det være meget velkommen, tænker jeg. Det er jo en lang og ikke kompleks, men det er i hvert fald en lang debat i forhold til Dansk Paddelforbund og optagelse i DIF, og vi jo, tror vi alle er mere eller mindre enige om, at det vil gavne utrolig meget. Jeg ved, at badmintonsporten får et tocifret millionbeløb hvert år for deres elitesatsning. Jeg ved, at bordtennis har i perioder også fået enormt mange ressourcer, hvis paddel kunne få noget lignende. Jeg føler, at Dansk Paddelforbund er ikke helt klar til at administrere så store beløber endnu, og kunne allokere det ud til at optimere på den elite-træningssatsning, der skulle være. Men jeg tror godt, at Dansk Paddelforbund i løbet af et år eller to kunne udvikle sig i den retning og få rekrutteret menneskerne, der kunne eksekvere på en elite-strategi. Mm-hmm. En anden ting... Er du enig i det, Oscar? Ja, og jeg er enig i, at altså, et andet aspekt, jeg har tænkt, det var, at for eksempel skulle Ockels bryde igennem. Ja, det kunne være nice så at have, lad os sige, hele landsholdet samlet samme sted. Lidt ligesom man har i bordtennis og i badminton, hvor de alle sammen holder til at spille ude i Brøndby dagligt. Men problemet er, at så er man spredt lidt ud, så er man 3, der bor i København, 2 i Odense, 2 i Aarhus, hvad ved jeg. Og Niels Esben flytter ikke lige til København for det. Nej, og Elholm, Ockels, selv Ockels, jo, han tænkte lidt over det, men var ikke meget for det endnu. Jeg synes faktisk omvendt. Jeg gad godt, at der var 3 eller 4 fede udviklingsmiljøer rundt omkring i landet, så vi havde nogle forskellige, at det var hvert setup, at man i Kolding for eksempel, hvor de har et elitedivisionhold med en masse unge spillere, der gerne vil det og har Mauri som træner, at det blev ligesom et kraftcenter. At du i Odense, paddelboksen er nok det bedste bud, havde et kraftcenter, hvor du havde 5, 10, 15 spillere, der knoklede og var all in på paddel. Vi har i København et setup, hvor der er masser, der gør det. Jeg kan bedre se det spredt ud, frem for en centralisering af det. Der tror jeg hellere, jeg vil have, i hvert fald til der, hvor paddel er lige nu, en centralisering. I Spanien, der ser du også, at der er træningssetup, meget af det i Madrid, men der er også i Barcelona, og der er også... og den tror jeg hellere, jeg ser for paddel, faktisk. Okay. Men ja, det er fordi, jeg ser sparringswise. Altså, Ockels, Elholm, Søgaard, Odense, Niels Esben og sparringswise er det svært. Men hvis spillerne hvis vi bliver ved med at udvikle nye spillere, så skulle der jo også gerne komme flere sparringsmuligheder, også for dig i København. Jeg kan sagtens se pointen, Kipster, og det får mig til at stille et spørgsmål i forlængelse af noget, du også nævnte på stream til sidste DBF 2000-turnering, at der var for få gode danske trænere. Fordi når du siger, at du savner nogle spillere, der går all in på paddle, så savner jeg nogle trænere, der går all in på paddle.
For jeg synes, hvis jeg skal være lidt hård, det kunne godt være et rant, at der er flere, der lige tager et hurtigt trænerkursus, og så kunne de godt lige tænke sig at tjene nogle penge på at være paddeltræner. Hvor at hvis vi kigger i de andre sportsgrene, så er det jo enten foreningsdrevet, hvor det er mere frivilligt, eller også er det professionelt, og så er der altså en helt anden ydelse, man skal levere. Jeg savner den professionalisme nogle gange fra de danske paddeltrænere. Tag til udlandet, lære af de bedste, gå i lære hos nogen, sådan så man virkelig kan blive kompetent. For de navne, du nævner, Mauri for eksempel, god træner, jamen det er jo nogle internationale trænere, vi har hævet til. Og det er der også behov for. Men jeg kunne godt tænke mig nogle danske trænere. Jeg er enig i din pointe, at der mangler kvalificerede, altså dygtige danske trænere, og det vil være en flaskehals i en periode. Men sporten i Danmark er så ung. Den har eksisteret mere eller mindre i 5 år. Så det, du ser i mange andre sportsgrene, det er tidligere topspillere, som konverterer over og bliver træner. Og vi er ikke der i Danmark, hvor vi har tidligere topspillere nu, som er stoppet med at spille. Jeg tror, det kommer. Det skal nok komme, at der vil være nogle folk, der har det der. Og så tror jeg, det der med at tage til udlandet, jamen, nu nævnte jeg Marie Carmen Villalba før. Hun kommer til Danmark og laver træneruddannelse for vores trænere, og for os er det meget vigtigt hele tiden at internt udvikle fagligheden iblandt vores trænere, så vi kan yde den bedst mulige ydelse til vores kunder, men i virkeligheden også, fordi det langsigtet gavner sporten, at vi får nogle folk, der er masser, der gerne vil. Der er bare ikke ret mange, altså trænerkurserne er fine, men du ved, en weekend på Hello Paddle Academy, som du underviser i, gør dig ikke til en fantastisk træner. Det er det der kontinuerlige arbejde og reflektering og selvanalyse af, hvordan man selv bliver bedre. Det er det, der gør, ligesom at blive en god spiller, så er der nogen, der har behov for at tage den trænerchance. Det kommer, det er jeg sikker på, men vi skal investere i træneruddannelsesdelen, og vi skal vente på, at der er nogen, der lægger en topspillerkarriere på hylden og begynder at tænke i de retninger. Enig, og især det her med, at et kursus kan være enormt godt som inspiration, men det er dagligdagen, at niveauet ligesom øges, og der er jo en årsag til, når vi står og underviser, at vi altid står på baner ved siden af hinanden, og vi står i den samme venue, for der foregår en masse passiv oplæring og udvikling i, man står ved siden af hinanden, i at du bliver 10 minutter ekstra og står og kigger på ham, jeg underviser, og også den anden vej rundt. Ja, helt enig. Det har jeg taget meget fra, både af dig og Alex og generelle trænere. Det er der sindssygt meget inspiration. Spændende at høre om nye træneruddannelser og en kapacitet, der kommer til Danmark. Jeg gætter på, at det er i forbindelse med Rocket Paddle og, hvad skal vi sige, udrulningen af de centre. Ja. Og det er jo ikke kun i Danmark, det er jo også i UK. Og kan du fortælle lidt om den rejse, Rocket Paddle er på, og hvad I ligesom stiler frem mod? Ja, kan jeg godt. Jeg er jo medinvestor i, og nu også ansat i det, der hedder Rocket Paddle International, som er en gruppe, der skal lave paddle der, hvor vi synes, at der er, det giver mening. Og i første omgang er fokus rigtig meget på Danmark og England, og vi kommer også til at lave noget i Spanien, og måske et land mere, hvor vi er meget tæt på at lukke en aftale. Jeg synes, at Danmark er et etableret og et godt og et spændende marked, og der er en naturlig interesse for det. Jeg synes, at Danmark er et interessant marked at være i, men jeg synes, at der er det mest spændende paddelmarked for mig i verden lige nu. Det er London. Specifikt London med 10 millioner mennesker, med masser af en stor expat-community, masser af mennesker, der egentlig er ret ressourcestærke, en kultur for, at man mødes ude, fordi at husleje er mega dyrt, så man mødes aldrig hjemme hos nogen. Man mødes altid på poppen, men kan paddle blive den sunde version af poppen fremadrettet, hvor man som et fremtidens mødested. Det tror vi på, og derfor har vi 5 projekter i London, vi skal lave i løbet af 24. Vi er i gang med det første nu i Ilford i Nordøst-London, og har i hvert fald 5, måske 6 projekter, vi skal lave i London i løbet af de næste 12 måneder. Så jeg kommer til at bruge meget tid i London, og vi kommer til at, måske Paddlemanden kommer til at fortælle nogle historier fra London, og vi kommer til at prøve at være med til at bygge en sport, og det er jo en helt anden tilgang, hvor i Danmark, når vi åbner et center i Viborg, i Randers, i Esbjerg, som vi også skal, så folk ved godt, hvad paddle er. Sponsorer ved godt, hvad paddle er. Du behøver ikke begynde at introducere, altså i UK, i Bristol, hvor vi har åbnet et halvt år, der skal du i gang med at uddanne et publikum til, hvad er reglerne? Altså, det er der, vi starter. Hvad er det for en sport? Og de har hørt om det, men de ved det ikke, og det tager bare tid at bygge op. I Danmark, der er det mere eller mindre hit the ground running. Man kører fra første sekund. Så det er tanken, vi skal lave. Vi har pt. underskrevet aftaler på 13 centre. Vi skal lave
inden for de næste 18 måneder er et godt bud. Og det bruger jeg meget tid og tankekraft på. Og en anden observation, jeg lige vil have med, mens vi er i det her. Der er rigtig mange fede iværksættere i det danske paddle-community. Jeg tror også, der er mange, som undervurderer, hvor hårdt det er at åbne et paddelcenter. Der er så meget administration, og der er så meget detaljeorientering, og har det været hårdt at åbne de her... der er et par kæder, som bare åbner nogle baner, og så lader det stå, og så kører det ubemandet. Det er måske ikke så hårdt, men hvis man gerne vil yde den service, det her fremtidens mødested, det her, hvor man samles om noget mere om paddle, så er der ekstremt meget arbejde i det. Det tror jeg overrasker nogen. Man tænker, jeg åbner bare nogle baner, så kører det. Det er, jeg vil sige, folk skal endelig åbne paddlecenter, men man skal være klar over, at der er rigtig, rigtig, rigtig meget arbejde i det. Det er spændende, men det er også hårdt. Det er i hvert fald den erfaring, jeg er ved at gøre mig med udrulling af vores. Det tænker jeg, selvfølgelig er det nogle brancher hårdere end andre, men en generel iværksætterobservation, at udefra set kan det bare være den her glorificerede, arbejdstilstand, men der er rigtig, rigtig meget arbejde bag. Tanker, beslutninger, det ene og det andet. Og når vi snakker UK, jamen så vores kollega Alex Loughlin, et af hans helt store mål for næste år, det er jo at komme på det engelske landshold. Mm. Så det har vi jo siddet og prøvet at lave en træningsplan efter. Det bliver spændende. Ja. Han gav en gas på banen i dag. Der var en god. Ja, han nakkede mig i dag. Så han spillede ved. Også i dag. Au. Vi går videre, inden Oscar han er at finde under bordet. En anden ting ved UK, det var, da vi spillede VM-kvalifikation over i Derby, der havde jeg præcis samme oplevelse som dig, Kipster, at når man snakkede med den chauffør, vi ligesom var blevet givet, men han anede ikke, hvad paddle var. Der var ikke rigtig nogen, der kendte til det, og de prøvede jo også at løbe det godt i gang. Men det bliver mega spændende at se, om paddle i UK, og især London, som du nævner, bliver gigantisk. Men der er en ting, vi ikke kan komme udenom i de her spørgsmål. Oscar har skrevet noget i manuskriptet med tyk, fed skrift. Og han havde håbet... Oscar havde håbet, at du selv ville komme ind på det, men nu må jeg jo stille det. Der står bare, at det er Oscar, der har skrevet det ind her. Der står, Rajko Lekic. Er han i din optik overvurderet? Og hvis ja, hvorfor? Nej, jeg synes ikke, Rajko er overvurderet. Eller det er altså af sig selv, men der er ikke andre, der overvurderer ham. Der er ikke, jeg synes, jeg hørte, han sagde, at han var nummer 40 i Danmark som hans sportslige niveau. Altså han er måske nummer 40 i København. Og det er det, som folk vurderer ham til, og det er det, han er. Han er en glimrende spiller. Han er top 100 i Danmark for mig. Jeg har kørt Danmark rundt i og spillet turneringer i Jylland og på Fyn, og jeg har været i miljøet. Ja. Og der er virkelig mange gode paddelspillere, som virkelig knokler med det. Så at være top 100 i Danmark, det er en bedrift. Jeg har Rajko som en top 100-spiller i Danmark, så jeg synes ikke, han overvurderer. Det tror jeg er det, som folk vurderer ham til. Jeg tror endda, hvis du tager dem, der spiller med stegepandegreb, så er han i hvert fald i top 5 i Danmark. Det er han der. Au. Shots fired. Så han overvurderer sig selv, men er ikke overvurderet i paddelmiljøet? Det oplever jeg ikke, nej. Men jeg har præcis samme observation som dig, Kipster, i forhold til niveauet. Og en, der gjorde det tydeligt for mig, var faktisk Niels Skyev. Han var over at spille en DBF 400 sammen med mig i Racket Club Kløver. Og vi kommer så ned ved banen, vi går ned ad trappen, og der er en DBF 200 i gang. Og han kigger bare. Tænker han, spørger mig, er det der DBF 200? Og så, han havde været væk fra sådan det københavnske paddelmiljø i noget tid, og niveauet var helt anderledes. Det, der var en DBF 200 for et år siden, det er bare ikke det samme niveau. Det er virkelig steget, og bredden er blevet langt større. Ja. Og man kan ikke, de her gratis kampe, de udbliver mere og mere. Ja. Jeg spillede en DPF 200 i VAP med en af mine kammerater, der åbnede paddelcenter i Brønderslev, og vi tabte 6-0, 6-3 første kamp. Altså vi blev bare braget ud. Ja. Det var så, men det var Lasse Skram og en eller anden. Altså det er så gode spillere, men der er bare ekstremt mange gode spillere, og der er mange, der selv synes, de er nogle fandens kæle, og det er der også mange, der er, men der er meget mange, der træner, der er mange, der spiller 4-5 gange om ugen, og så bliver man bare god. Så der er kommet et fedt niveau, der er 1000 spillere hver weekend, der spiller turneringer i Danmark, og at være i top 100, det er ved at være en bedrift, synes jeg.
Ja, altså nu har vi snakket lidt om Reiko i forlængelse af vores sidste gæsteafsnit, og han har jo masser af selvtillid selv, men det kræver jo også en tro på egne evner, hvis man skal stå derinde på et golden point og performe. Altså jeg ved ikke om Erik, vores producer, han kan mærke det, men der er der masser af selvtillid omkring det bord herhen. Og der, hvis vi skal række hånden op på, hvem der er klar på at returnere på en golden, så tror jeg, der er 3, der rækker hånden op her rundt om bordet. Ikke? Jo. Det er jo sådan, det skal være. Vi synes jo selv, Oscar, vi er klædt fint på i vores Quetta-tøj, men Kipster, du topper den altså med din blazer. Ja, jeg synes, I gør det godt med Quetta også. Jeg synes, I er meget, meget elegante. Og nu, mens du var inde på emnet selvtillid, så vil jeg faktisk komme med en observation, hvor jeg har jo set og fulgt Oscar nærmest siden han kom ind i paddelmiljøet for et par år siden. Og den første udgave af Oscar, som jeg lærer at kende, er enormt ydmyg. Næsten sådan helt selvudslættende i sin tilgang. Enormt sådan meget betænksom og nærværende. Masser af gode karaktertræk. Og det er ikke fordi, du ikke er betænksom og nærværende længere, men det udvaskede det hele. Men du har, der har været sådan et tydeligt karakterskifte for dig, som er meget mere målrettet, meget mere fokuseret, men også mere selvbevidst omkring, hvad du kan og dine evner. Og det har jo været det der med sådan på 2 år egentlig et ret markant, jeg ved ikke, om jeg siger personlighedsskift, men et måde, du udtrykker dig på, er ret anderledes. Mm-hmm. Og jeg tror, at det er nødvendigt for at nå og prøve at realisere nogle af de mål, at sådan en selvudslættende tilgang og en sådan en jeg er sådan lidt forsigtig tilgang. Den går ikke, hvis du vil være i... Og paddle er en markersport, men det er en individuel sportsgren. Vi udvikler os selv, og der tror jeg, det er nødvendigt, at du har været igennem den rejse for at flytte dig. Det i forhold til, nu kom jeg ind på emnet selvtillid, så vil jeg lige nævne, at det har været interessant at følge for mig. Ja. Det er meget markant. Der er meget markant forskel, men jeg synes, det er interessant, og jeg tror, det er nødvendigt for at nå til de mål, du gerne vil. Ja. Jamen, det har vi også haft en snak om, at det er det helt sikkert. Og jo, det er også noget, jeg har ændret med. Jeg synes, jeg kan tænde og slukke lidt for det. Altså, jeg synes, nogle gange, når jeg tænder det på banen, er det ret ekstremt. Og det er jeg også udmærket klar over. Men jeg føler også, at jeg kan slukke det uden for banen og være Oscar, som du mødte for 2 år siden. Ja, det er der helt sikkert noget af. Jeg synes, på banen, når jeg oplever dig komme op i det her meget høje spændingsniveau, så oplever jeg også, at det er et udtryk for, at du gerne vil have det ud. Altså du vil gerne, det er en nervøsitet, som du gerne vil slippe ud, og det er sådan det der, jeg har selv nogle gange, hvor man har behov for at råbe højt, for ligesom at få det, altså når man kan mærke det summer i kroppen, få det ud. Det er, Mark gør det selv. Du skruer bare lige 10% på volumeknappen, men ellers så... Nogle gange synes jeg også, det kommer an på konstellationen. Altså, nogle gange, hvis jeg spiller med Lav for eksempel, har jeg ikke brug for det i samme grad, som hvis jeg spiller sammen med Richard for eksempel. Fordi nogle gange føler jeg også, at det er min opgave at løfte marker. Jeg gør det på min måde. Er det lidt ekstremt nogle gange? Ja. Men det kommer også an på dynamikken i markerskabet. Så jeg synes, det er nogle gange er det meget voldsomt. Nogle gange kan jeg nedjustere lidt, som for eksempel med Lav, som også har et godt skud energi i sig. Og det er jo tilbage til noget af det, nu snakker vi om, det var måske det, jeg skulle have svaret i stedet for, hvad er det mest fascinerende ved paddelsporten. Jeg er lidt inde på det med naturlige netværksspil og så videre. Jeg synes faktisk, at noget af det mest spændende, det er det der markerskab og den der tosomhed, at kunne finde ud af at spore sig ind på en anden persons energi og kemi og lykkes med at få ting til at fungere. I det helt ekstreme, en ekstrem del af det som eksempel, så har jeg spillet nogle turneringer med Thomas Gravesen, og Thomas han vil gerne tales til meget markant. Han vil gerne have meget konkret instrukser, han vil gerne, må godt råbe lidt af ham også. Og det kan jeg godt. Han i tale til det, han har behov for. I den modsatte grøft, så har jeg også spillet nogle turneringer med Mads Langer. Og hvis jeg opførte mig over for Mads, som jeg gør over for Thomas, så vil Mads aldrig tale til mig igen. Men der synes jeg virkelig, paddle er fantastisk, og det er også en af de visioner, vi har i Move Your Game, det er virkelig at løfte den her store subelite-gruppe, rent teknisk, rent taktisk, men også i forhold til det her med at være en god marker. At det handler ikke om at tale til den anden, som man selv gerne vil tales til. Det handler om, hvad den anden har behov for, og for at få markerskabet til at excellere. Og det er jo forskelligt fra markerskab til markerskab. Og det kræver noget empati
Det kræver, at du kan mærke den anden persons energi hurtigt, men det kræver også, at begge parter egentlig er gode til at kommunikere, hvad de har behov for. Så det er klart, når man har spillet sammen med en i 6 måneder eller et år, så lærer man automatisk, hvordan fungerer du i modgang, hvordan fungerer du i medgang, hvad har du behov for mig. Men jeg kan godt lide at udfordre mig selv ved at spille med nye marker næsten helt hver weekend. Alt lige fra 16-årige Emil Thomsen til Thomas Gravesen, til Mads Elholm, du ved, hele spektret rundt. Fra højre til venstre? Ja, selvfølgelig den anden vej rundt. Også det. Ja, helst mest venstre. Ja, præcis. Men ja, altså sådan det der med at finde ind i et markerskab, og lykkes med at være en god marker, uanset hvad for en menneskelig profil man står ved siden af. Det synes jeg er en af de mest fascinerende ting ved paddle, og en af de største skillsets, mest undervurderede skillset i dansk paddle. Ja, jeg synes, det er sindssygt lærerigt at spille med forskellige. Altså fordi, som du siger, man bliver nødt til at lære at justere og mærke den andens energi, og nogle gange også gå lidt på kompromis med sig selv, og den måde, man ønsker at være på. Men det er sindssygt lærerigt. Sindssygt lærerigt. Vi hopper videre til næste overskrift. Der står anekdoter i mit manuskript, og det er mig, der får lov til at starte med 2 anekdoter. Og det første, der står der bare PTTM. Og en ægte paddelnørd ved jo selvfølgelig, hvad det står for. Det står for Paddle to the Metal. Det var jo den her turneringsrække, der blev lanceret før vi havde DBF 1000 af Flemming Bøg, af nogle af Paddle Life, Racket Life drengene. Vi sender lige et skud ud til dem, og tillykke med deres nye butik. Og der blev spillet en stor finaleturnering i Paddle to the Metal i 2022 i januar. Jeg havde ikke spillet så mange af Paddle to the Metal turneringer, men det havde du, Jesper Hårgaard, og du havde kvalificeret dig til finalen. Så der tikkede simpelthen en besked ind i min messenger-indbakke, om jeg var klar på at spille det her finale-stævne sammen med dig. Finde en, der gerne vil spille højre. Ja, jamen, det var nemlig det, jeg skulle til at sige. Jeg skulle til at sige sådan, og der stod selvfølgelig underforstået, parentes, du spiller højre. det var ikke til diskussion overhovedet, og det var en fornøjelse at spille med dig. Vi havde nogle gode sejre, især i semifinalen over Esben og Lilleør i en tæt match-tie. Vi vandt klart i finalen, hvor du spillede fremragende og blev udråbt til man of the match af kommentator Flemming Bøg og Kasper Pedersen. Men det, jeg egentlig vil fortælle mest om, det er, at jeg ramte især i semifinalen mit topniveau fuldstændig. Spillede noget af det bedste paddle, jeg har spillet på det tidspunkt. Og der var du god til at tage fat i mig og sige, Mark, nu er dit spændingsniveau vil blive lige lidt for højt. Nu skal vi lige trække vejret. Og det er noget, Emil også bruger, som jeg også har nævnt i podcasten. Det her med at mærke, at det spændingsniveau, det bølger i sammenhæng med følelserne. Og nogle gange, så skal vi hæve det, og nogle gange, så skal vi sænke det. Jeg gætter på, at du godt kan huske den turnering, og måske det moment. Ja, jeg kan godt huske momentet og turneringen, og det var faktisk også meget lærerigt for mig. Det var en af mine første oplevelser med det der med, du talte meget og gav meget udtryk for, hvad du tænkte, følte og oplevede. Det følte, at det var nemt at komme in sync. Altså det er nemt at finde ind i den der rytme der, hvor der er andre. Jeg spiller med Emil Thomsen for eksempel fra Kolding, 16-årig knægt. Der er det ligesom mig, der skal til lidt styring på for ham til at blive komfortabel og turde sige tingene højt. Så jeg lærte meget af den turnering, og i forhold til det taber meget godt ind i lige præcis det, vi lige har talt om med markedskabet. Hvordan finder man ind på hinanden? Så det var meget lærerigt for mig. Jeg husker godt turneringen, og jeg husker godt, at vi fik det til at fungere rent sportsligt. Ja, det var en stærk sejr. Og så en anden ting, som der er rigtig mange, der ikke ved. Og jeg tror måske, jeg ved ikke engang, altså Oscar ved det selvfølgelig, men der er nok ikke mange ud over os 3, der ved det. At for lidt snart 1,5 år siden, der startede Movie Game op med, og startede jeg op med de her samarbejder med forskellige spillere. Og vi skulle selvfølgelig have noget på skrift med nogle aftaler. Og jeg var ikke super køndig. Jeg havde siddet og trawlet internettet igennem. Men det var begrænset, hvad man kunne finde der. Og der var det simpelthen dig, der hjalp os med at lave de første aftaler i Movie Game, og sikre, at der var styr på tingene, og der var rene linjer mellem mig, Oscar og Carla. Og du sad ligesom som en uafhængig bisider konsulent og konsulterede begge sider. Det tror jeg aldrig, jeg har fået sagt helt tak for, så det vil jeg gerne gøre under. Tak for det. Jeg tror faktisk, jeg har glemt at sende en faktura på det. Nå, der skal bare stå Rocket Paddle over mit bryst de næste 3 år. Tak for hjælpen, Kipster. Det har jeg aldrig fået sagt, og det betød meget. Jeg var lidt
på herrens mark der i starten og savnede lidt hjælp, og der står du klar. Det er ikke sikkert, at Oscars 2 anekdoter er lige så positive som mine. Vil jeg bare lige sige. Jo. Den ene er. Den ene vil jeg gerne rose dig for, fordi nu snakker du om den her selvtillidsrejse her, og på et tidspunkt, der bliver jeg spurgt, om jeg vil spille en turnering med en portugisisk spiller, der ligger rimelig godt til på den danske rangliste på daværende tidspunkt, Francisco. Og jeg har set ham spille, og tænker, han spiller sgu fedt, ham der. Flot teknisk. Ja, meget flot teknisk. Og han spørger sig, om jeg vil spille en turnering med ham i Odense. Så siger ja, det vil jeg da helt vildt gerne. Og kommer så til Odense og ser drawen, og du spiller første kamp mod Mark Banils, der spiller sammen med Miggy Oliver, hvis ikke jeg tager fejl. Ja. Fordi det var dem, vi troede, vi skulle møde. Spiller jeg sammen med Rune, kan det passe? Spiller sammen med Rune Sørensen, ja. Og jeg forventede, at jeg skulle møde den her top spanske spiller. Han spillede virkelig godt. Men ender som I trækker det længste strå i en tæt kamp. Og så møder jeg Kim for første gang der. Og Rune, og tænker, Rune har sådan lidt hjemmebrygget teknik. Du er lidt mere teknisk velfunderet, det ser godt ud, men tænker stadig, da vi står og slår ind, den kan vi godt tage, den her, tænker jeg. Og så går der vel en 40-45 minutter, og 0-1, og så er det altså bare hjem igen, ikke? Den gjorde ondt. Der fik vi på munden, der fik vi gevaldigt på munden. Så den tager lidt ind i den her selvtillidshistorie, du fortalte, fordi at jeg følte egentlig, at jeg var blevet bedre. Jeg tænkte, nu er det nu, det begynder at kulminere med en fed marker, så sendt tilbage ned i kælderen. Men det var lærerigt. Retfærdigvis skal det siges, at du fik heller ikke lige så mange bolde som Francisco. Det er den ene ting, og jeg kan jo returnere den med, at jeg var jo marker med Sofus Syndrom i en periode, da du så overtager ham den første turnering efterfølgende. Der skal jeg så spille sammen med Alex Laugesen mod dig og Sofus, jeg tror det var i Kolding, og der mener vi taber 0-2. Så jeg har også været på den anden ende af en røvfuld til dig. Ja. Og så en anden historie, som du måske godt kan huske. Vi sidder... Den er blevet nævnt mange gange. Altså, den er fortalt mange gange. Den er ikonisk i Reggae Club. Nu kommer den ud til hele paddelmiljøet. Og retfærdigvis spurgte du om tilladelse til at fortælle den her historie her. Og det, Ja, selvfølgelig. Fordi at, du nævnte lidt tidligere det her med, at nu skulle du til at finde noget finansiering til Paddelmand. Og det havde vi en snak om på McDonald's klokken 1 om natten i Skjern. Nej, Ikast. Jeg tror, det er Ikast. Ikast. Klokken 1 om natten, vi har spillet, og det trak ude i centret, så er vi en masse fra Reggae Club derude og spise sammen på McDonald's. Og Richard er nysgerrig og spørger ind til Paddelmand, og hvordan finansierer du? Jamen, det gør Kipster op af egen lomme, fortæller han, og han siger, skal du ikke tage nogle sponsorer så det kan løbe rundt det her? På det her tidspunkt har Paddelmand, det er 6 afsnit inden, eller så det er meget tidligt, og noget, hvor vi stadig prøver at finde vores ben i det, og det er rigtigt, Richard, han spørger igen, og han spørger en 4 gang. Ja, han spørger mange gange, ikke? Altså, skal du ikke tage finansiering, og det kan du da ikke betale det her, og så på et tidspunkt efter 4-5 gange, hvor Richard har spurgt, så får Kim altså nok, og så kigger han på Richard og siger, Richard, there's one thing you need to know about me. I'm disgustingly rich. og hvilket ansigtsudtryk lavede Richard så? Mr. Kipster, so rich. Det var hyldende morsomt, og det har vi fået mange gode grin ud af, for vi har godt nok genfortalt den historie mange gange. Det er rigtigt. Og til dem, der sidder og lytter med derude, nu har Oscar genfortalt historien, og sådan et lille faktatjek på den, det er, at den er gengivet fuldstændig korrekt. Ja, godt. Så der er... og det med han er jo... Ja, lidt, ja. Det var sådan lidt. Nu bliver jeg nødt til at få Richard til at stoppe med at stille de samme spørgsmål 4 gange. Han er jo så sød, og han spørger et godt hjerte. Ja. Til sidst så måtte jeg simpelthen nødt til at smide en curveball på efter ham. Og det blev til den melding der. Og så spurgte han ikke mere derefter. Nej, så var den ligesom lukket. Så det er en korrekt anekdote, og en, der er meget legendarisk, og en, der hænger ved. Nogle gange kan jeg godt lide at tale i overskrifter, og det var en af de gange. Ja, det var fedt. Jeg har også stående i mit dokument, Kipster, at du har en historie med fra en pokerturnering
står der, at du måske havde starten på en historie fra et poker bracelet win. Ja, og den vil jeg gerne lige vende tilbage til. Der er en historie, som nu snart, det er jo tilbage til CV'et her. Ja, du har ret. Og der er en historie, som jeg lige gerne vil fortælle først. Jeg jo ligger nummer 1 i Danmark. Jeg vinder den allerførste turnering. Jeg har en spansk professionel spiller med, meget randomly, som mere eller mindre er Messi, der kommer til Serie 3 og vinder turneringen alene. Han var rigtig, rigtig god. Så jeg stod lidt og kiggede og returnerede, og så tog han resten. Man bliver udtaget til det danske landshold, der skal til VM-kval, og vi skal til, der er VM i Paraguay, og nu skal vi ned og spille VM-kvalifikationen nede i Gent i Belgien, og vi skal møde Finland og Frankrig. Og vi går alle sammen, os der er udtaget, vi er 8 spillere udtaget, både herre og damer, og på herresiden er der 8 spillere udtaget. Mit bud er, på det tidspunkt i 2018 er der 25, der spiller paddle i Danmark, så det var mere eller mindre bare dem, der rækker hånden op og sagde, jeg kan godt. Vi blev så udtaget af meget i situationstegn. Anyway, vi kommer derned på forhånd, vi går og snakker sådan, min bedste kammerat med på det tidspunkt, Mads Holm, han er også udtaget, og siger, jeg kan lidt spansk, og kan du få fri der, når det er Paraguay? Og vi går sådan lidt og planlægger efter, det kunne godt være, at vi skulle til VM, du ved. Og jeg skal så møde Frankrig i første kamp. Og vi ser franskmændene træne dagen inden, vi kommer dagen inden og lige skal spille de der baner til, og ser franskmændene træne, og siger, de ser gode ud, men det kunne da godt være, at vi havde en chance mod dem alligevel, og holdkampen var jo, det er jo 3 kampe, den var, mit bud er, at det var under en time på de 3 kampe, og Danmark tabte 6-0, 6-0, 6-1, 6-0, og mig og Emil Domela tabte 6-1, 6-1. Så vi blev fuldstændig rundbarberet på en måde, så det næsten er helt til grin. Og vi var sådan, man skulle sunde sig lidt. Man kunne godt se undervejs i kampen, Frankrig var, altså de var fantastiske spillere, der spiller Previa og Paferin og World Padel Tour, Ben Tisson, venstrehåndet. Mange af de her spillere, som stadigvæk er aktive på topniveau, de kører os over. Vi møder så Finland dagen efter, og vi tænker, okay, Finland i det mindste. De havde også fået klø af Frankrig. Finland måske, dem kan vi slå. Der tabte vi også 3-0. Og var mere eller mindre ikke særlig tæt på. Og jeg tror, jeg kan huske, at vi kaldte ham Revisorkurt. En 48-årig finne med briller, der løb frem og bare kostede rundt med Emil og jeg. Det var, wow. Jeg har stadigvæk mareridt om Revisorkurt den dag i dag. Så altså, jeg er glad for at se, at dansk paddle har udviklet sig fra os lallende amatører, der var med dengang i 2018, til det landshold, der var afsted i Portugal og slår Finland i en rigtig spændende kamp, men vi nu sportsligt har rykket os dertil. Det er en dejlig rejse. Det var lige en anekdote, jeg ville have med på CV-delen. Og på pokerdelen, jamen, så var jeg så privilegeret at vinde VM, World Series of Poker Bracelet, tilbage i 2008. Mange år siden. 15 år siden. Det var nok et af de minder, der står klarest i mit liv, som værende noget af det, hvor at, du ved, man var bare på et adrenalinrus i mere eller mindre 24 timer undervejs på det her finalebord og til den efterfølgende fest. Men der går sådan en historie, den går sådan, at vi kommer på finalebordet, det er mig og en anden, der har flest chips, og vi har meget mere eller mindre styr på bordet, og til sidst så tager jeg kontrol, og da vi kommer tilbage og er heads up, det vil sige 2 spillere tilbage, der har jeg 6 millioner i chips, og han har 800.000 i chips, og det kører bare for mig. Og det er sådan inde i sådan en arena, hvor der er et par hundrede tilskuere, og der er ESPN, de livestreamer. Og de siger så lige, da vi bliver heads up, så skal vi lige genplacere os. Så siger vi, I tager lige 10 minutters pause, og jeg rører ud, og jeg har nu 30-40 danskere med på railen, som hedder, og folk, vi står ude for og hopper, og tillykke, du har vundet, og var det fedt, og alle er helt op at køre. Og det er vi så, jeg kommer tilbage ind til bordet igen, og så lige pludselig så ham der, jeg spiller mod, han har lige fået ændret strategi, så han får lige skruet noget op. Så de næste 25 minutter, der vinder han 15 hænder i træk. Jeg kan ikke tage et stik hjem. Og fra vi lige har stået og faret til lykke, du har vundet, og $600,000 og et bracelet, og du ved, der er kun en anden dansker før mig, det var en historisk øjeblik, til man lige pludselig sidder der, hvad skete der? Så kommer ham, speakeren, announceren, han kommer så over til os og siger, det er faktisk meningen, I skal have pause nu, altså dinner break, men nu er vi alligevel samlet, og tilskuerne er her, og folk sidder og følger med på stream og sådan noget, vi ikke bare spille videre. Og der er jeg er meget rystet på det tidspunkt, jeg var heldigvis fattig nok til at sige, nej, vi skal have den pause. Så vi ryger på pause, og jeg kan huske, jeg sidder og prøver at tælle mine chips op i 3-4 minutter, og jeg kan slet ikke tælle, jeg er sådan helt rundtosset, indtil en af mine kammerater kommer og prikker mig på skulderen og siger, Jesper, du kan bare kigge på skærmen, der står dit chip count lige deroppe. Okay.
videre ud, og vi rører væk op på Rio og spiser. Jeg kan slet ikke spise. Altså, maven den snorer, det hele det kører. Og, men så er der sådan en lang gåtur fra det der casino tilbage ned til gulvet der, hvor vi spiller turneringen ned på den konferencesal. Og der får jeg sat, det bliver lidt, jeg får sat sådan et headset på, og Eye of the Tiger. Nice. Og så går vi, dem jeg har været ude at spise med 5-6 gutter, de går sådan foran, i sådan en bue foran mig. Så vi går ned ad den der lange gang ned til Rio, der er måske 6-7 minutters gang. Og jeg hører Eye of the Tiger, og fra at jeg har det sidste gang, ham der, han har set mig, hvor jeg står og er helt rundt på gulvet, så går jeg ned ad den der gang der og får pumpet mig selv op og energi i, og nu kører det, nu skal vi tilbage, og du ved, til sidst ender med at gå og skyggebokse ned, og folk de kigger og siger, hvad er det for en sindssyg mand, der går der? Så jeg ender med at stå nede på bordet, og 2 minutter inden vi skal starte, så står jeg med headset på, og stiger ham der i øjnene, og bare skyggebokser, du ved. Altså sidste gang han så mig, der var jeg i tårer og helt ødelagt, og nu står han der, og han tænker, hvad fanden foregår der? Og så får jeg er bagud på det tidspunkt, men forvent matchen igen, og ender med at trække det længste strå, og blandt andet på meget hård psykologisk krigsførsel. Det må man godt i elitesport. Det må man gerne. Så jeg endte med at tage den hjem, og så endte historien lykkelig, men det var, jeg synes, det var den der sådan fornemmelse af at gå ned igennem som en bokser på vejen til en match. Det var spændende. Det kan godt være, at du skal tage den med i erfaringsrygsækken. Skriver jeg lige bagud der, at Oscar. Næste gang man er nede lige lidt af det, tak. Ja, break nede, og det er mest den der sådan rejse fra, at jeg har siddet der helt ødelagt til, at man kommer tilbage med en helt, det der med at kunne ændre energien. Så der er 2 ting, du kan relatere til paddle. Dels er der sådan entrance, det der med, at vi præsenterer spillere til store kampe. Dels er der det der med rent sportsligt at kunne ændre energien og finde noget nyt frem, når man føler ikke, at tingene kører. Det er du jo også god til. Det kan være, at jeg ligger som en lille anekdote ind for Kolding der, hvor at mig og Richard, vi spiller mod Kipster og Frederik Schäfer i første runde, en dygtig nordmand, og selvfølgelig en dygtig dansker. Og første sæt starter Kippen i højre, og det var ikke lige til jeres fordel. Jeg tror, den bliver 6-2 første sæt. Ja. Hvorpå I så bytter side. Jeg spiller jammerligt. Nej, jeg spiller jammerligt. Over for gode modstandere. Det er svært. det er svært. Rigtigt. I får byttet over, og Kim tager så venstre siden i andet sæt, og jeg tror endda, vi starter godt ud og kommer op med et break til 1-0. Og så er vi så nede med breakball i anden game. Vi kommer op i en volleyduel, som jeg skal vinde 100 mod Kim. Ender med at tabe den her volleyduel, hvorpå Kim han nærmest kigger over på mig, og så råber han bare ud i hatten. Jeg kigger faktisk på Frederik. Jeg kigger ikke på dig, jeg kigger på Frederik. Men jeg råber det, så du kan høre det. Selvfølgelig. Nå, det gør du alligevel. Jeg tror helt halv kunne. Hvad du siger, jeg har den kryds. Giv mig den kryds, siger han. Og det siger Richard, take it easy. Det var svært at take it easy der. Shit, mand. Men det er du dygtig til. Det er elitesport, og det er en del af gamet. Jeg synes, at så længe at man ikke bliver ondskabsfuld af den anden vej, og så længe man spiller fair, man ikke snyder og ting og sager, så vil jeg sige, at når elitesport, og specielt dig, som jeg kender godt, og hvis jeg kunne få lov til at komme lidt i hovedet på dig, så skulle jeg med glæde gøre det. Ja. Så det var bevidst, at jeg gjorde det, men egentlig også bare for min egen skyld, for min egen selvtillid, pumpe mig selv op og få Frederik til at tro på, at det her det godt kunne komme til at fungere. Så det er sådan en blanding af mange ting. Det er faktisk mindre rettet mod dig, end du tror. Det er mere rettet internt på vores bane, men hvis det kan bringe dig lidt ud af fatning, så... Det er meget svært ved at tro på, men jeg hører, hvad du siger. Hvis man vil dykke endnu længere ned i psykologisk warfare i forbindelse med elitesport, så kan jeg anbefale Brad Gilbert, Winning Ugly. Men det er nok ikke nogle værktøjer, man skal bruge mod sine træningskammerater, vil jeg umiddelbart anbefale. Ej, det går begge veje. Altså, jeg gør det på min måde, du gør det på din måde. Jeg siger ikke sådan noget der. Det er meget normalt, når man spiller mod dig, at hvis man er oppe og misse en eller anden relativt nem vibore, at så kan man godt, og man står tæt på hende, så kan man godt få brøl lige op i fjeset. Let's go! Ja. Let's go! Sådan, jeg laver en eller anden uprovokeret, og så får man lov til at høre det. Så det er din måde. Det er det, vi gør det på hver vores måde. Ikke? Ja. Men vi er fjender, når vi er på banen, gode venner, når vi er færdige. Ikke? Det synes jeg, vi er gode til. Sådan er det også, når paddelnørderne møder hinanden. Så tror jeg, man skal have ørebøffer på, eller et eller andet, for ellers så er der larm. Vi hopper faktisk direkte til det sidste segment i dagens podcast, og det er quizzen. Jeg har bare stående
Jeg har en ting med, jeg gerne vil. Ja, kom med det. En sidste ting, inden vi går til quizzen. Kom med det. Grunden til, at jeg blev inviteret til det her afsnit, er jo også på grund af den her Reiko-episode, og der er 1000 mennesker, der har spurgt mig til det efterfølgende. Det er jo godt, der er mange, der lytter med til jeres podcast. Og jeg vil bare sige, at jeg synes, at det er på en eller anden måde, hyggeligt, at en nogle 40-årig mand som Reiko, som virker som om, at han har godt familieliv, et spændende arbejder med unge mennesker og udvikler dem, at jeg på den måde fylder så meget i hans bevidsthed, som jeg nu gør. Hver gang jeg går ind i et paddelcenter, så vil han i dialog. Han vil i kontakt på en eller anden måde, og nogle gange så er det hyggeligt, så kommer han og snakker, og alt er godt, og andre gange så bliver han sådan lidt konfrontatorisk og sådan lidt offensiv, og der trækker jeg mig lidt fra det. Men nu har jeg ikke rigtig haft så meget tid til at tage ud og spille med ham ude i Brøndby, og derfor så er der et eller andet nuttet over, at han nu også har behov for at føle en trang til også at kalde mig ud i jeres fora her. Så Reiko, jeg vil sige, at du har mit nummer, du kan bare ringe, og hvis du har glemt mit nummer, Hvad hiver Kipster op af tasken nu? Hvad er det, der foregår? Wow. Hvad er det, der foregår? Ej! Tage en stegepande med til ham og lige, wow. Og lige skrive en lille autograf her. Og mit nummer er her, Reiko, hvis du gerne vil i dialog og kontakt her. Og grebet kender du? Grebet kender du, ja. Reiko? Det er ligesom, nu ved du... det er meget der. Ja. Du tager endelig bare kontakt, Reiko. Det behøver ikke være konfrontatorisk. Vi kan altid snakke hyggeligt, og du ved, jeg savner dig. Så den er til dig. Jeg kan sige, at vi har jo en messengergruppe. Mig, Oscar og Reiko. Og der tror jeg også, han nævner dit navn tit. Han vil jo rigtig gerne spille en kamp mod dig. Og det er nok det, han vil spørge om, når han får nummeret på den legendariske Tefal. Ja, så men prøv at høre, det er sgu hyggeligt, men lad os gøre det på den hyggelige måde, og ikke på den her konfrontatoriske måde, Reiko. Du ved, jeg synes du er en top 100-spiller, og jeg synes, du er god og gør mange gode ting i dit virke, så du ringer bare, hvis det er. Stærkt. Jeg skal næsten lige komme over den der, men vi bliver nødt til at hoppe videre til quizzen. Vi har holdt producer Erik indespærret i lang tid. Sådan er det, når vi har en kyndig og hyggelig gæst på besøg. Det, der står i mit manuskript, det er T10 VPT. Og spørgsmålet er simpelthen til jer, hvem der på nuværende tidspunkter ligger top 10 i verden på dameranglisten VPT. Og jeg har snakket lidt med dig, Kipster, om, at vi har et væddemål for lang tid siden, som du vandt. Det betyder, at jeg skylder dig 5 træningstimer. Vi har skrevet lidt frem og tilbage og tænkt, jamen jeg vil gerne smide en match-worn t-shirt i puljen af den trøje, jeg havde på mod LeBron og Calan. Men Movie og Game vil gerne donere en ting mere. Det må være op til dig ligesom at vælge, hvis der bliver svaret korrekt på det her spørgsmål. På hvem der ligger top 10? Der skal ligge top 10. I må lave en fejl. Det er det, jeg har stående. Jeg skal have top 10 på dame-ranglisten. Men hvad er en fejl? Altså, det behøver ikke at være efter 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nej. Du behøver ikke ramme. Du skal nævne top 10, så i hvilken rækkefølge du kører. Det er jo op til dig. Jeg sidder med den opdaterede, skulle det meget gerne være. Det bliver dig, der skal trække stemme. Og det er jo VPT-ranglisten. Jeg kan kun 4, eller jeg kan kun 6. Ja, 6 er helt sikkert. Dem kan du bare komme med så. Ja, de 6, det er selvfølgelig Adi Sanchez, Paula José María. Korrekt. Det er Bia González. Korrekt. Delphi Brea. Korrekt. Så er det Salazar og Gemma Triay. Korrekt. De 6 er jeg ret sikker på. Det er de 6 bedste spillere. Derfra så... Er det ikke 7? 6 desværre. Nej, lad os bare sige det 7. Nej, jeg tæller det til 6. Der bliver sagt Paula José María, Adi Sanchez, der bliver sagt Gemma Triay, Salazar, der bliver sagt Bea og Delphi. Ja, okay, Marta Ortega er også korrekt. I øvrigt lige et skud ud til Salazar. Enormt behagelig, og vi har haft med en at gøre i match-regi, og er sådan en, der virkelig forstår at give noget af sig selv, rent personlighedsmæssigt. Jeg har haft et par arrangementer med hende. Hun er
fremragende. Så på damefronten er hun også en af mine yndlingsspillere. Fint på engelsk, og har jo en smuk strakt arms bandeja eller Udi Botello. Altså, det bliver jo ikke flottere. Ja. En genial gancho, hvis jeg selv skal sige det. Eller Mark Møller, ja. Ej, det ved jeg ikke, om jeg kan komme og svinge mig op på det niveau. Nå, vi har 7. Vi har 7. Jeg ved sgu ikke, om... Jeg har ikke lige nogen... Jeg synes... Hvad med hende der portugiseren? Ja, jeg synes, jeg så forleden World Paltour lave på 100 fødselsdag, og så plejer der også at stå deres rangering. Jeg mener, at hun er nummer 10. Jeg er ikke sikker. Jeg synes, vi skal... hvad er det, hun hedder? Sofia Araujo. Ja, Araujo. Ja, jeg smider hende ind også. Det er fuldstændig korrekt. Hun ligger nemlig nummer 10 på ranglisten. Ja. Det er rigtigt. Hvem spiller så er det der par, jeg simpelthen ikke... hun spiller med... Hvad med Salazar. Men de synes, det er lang tid siden. Patty og hende der, det er lang jeg tror, hun ligger lige udenfor. Nu siger jeg 12-14 stykker. Ja. Jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Og det er forfærdeligt. Prøv at beskrive dem. Ja, men det kan jeg godt. Hende rigtig robust, stærk, lidt ældre, højresidespiller med Barbola. Ja, jeg har trænet med hende. Hun spiller fedt. Er det hende, der hedder hun Icardi? Nej, men jeg spørger, om det er det, hun hedder. Tamara Icardi eller sådan noget. Er der ikke en, der hedder det? Er det, der bliver svaret? Jeg spørger, om det er det, hun hedder. Ved du, hvem der er en spiller, der hedder det. Ja, så du ved, hvem der jeg snakker om. Jamen, det er ikke, du blander 2 spillere sammen, men er svaret Tamara Icardo? Det er det, hun hedder. Tamara Icardo. Er det ikke det, de når altså tit langt? Det er også i semien i Danmark. Ja, det er ikke et dårligt bud. Men jeg synes ikke, at hun... Så er der hende, du har fået på munden af. Vikingen. Ja. Jeg tror ikke, hun ligger top 10. Nej, okay. Hende og Lucia Sainz, de endte med ikke at spille så godt. Det var en lille anekdote. Jeg var nede til at blive kaldt ned til tørmænd og skulle spille med Marikam Villalba, Vikingen, Osoto og så Lucia Sainz. Oj. Og jeg fik... Ja, det var rent. Altså, læsterlig klø. Jeg spillede sammen med Marikam Villalba. Hun var så sød og støttende og hjalp mig, og hver gang jeg lavede en fejl, så nej, det var min skyld, undskyld, jeg skulle ikke have spillet bolden der og sådan noget. Jeg spillede på tømmermænd efter til en 50-års fødselsdag og med solen i øjnene, og de var helt ligeglade. Nå, jeg ved, at du har en producer, der gerne vil blive færdig, så den historie, den gemmer vi til en anden gang. Synes du, vi skal sige hende? Jeg synes, vi skal sige, også fordi jeg har ikke bedre bud. Ja. Hun ligger nummer 9 i verden. Ja, glimrende. Ja. Så I mangler 1 spiller. Og nu ved jeg ikke, hvad hendes marker hedder. Jeg ved, hun er venstre side. Jeg tror, hun spiller men der er også hende der med tatoveringen, der er ret stor. Hun ikke Veronica et eller andet. Victoria Iglesias. Ja. Er hun i top 10? De har klaret det dårligt. Hun spillede sammen med Patty i lidt tid. De klarede det ikke så godt. Okay. Tror jeg også, de tabte en kamp på diagonal til et ret godt par på et tidspunkt. Nå ja, lynhurtigt. Det er, fordi de hævde Mark ind, fordi de sagde, at vi skal have den herre, der er ledig, som spiller mest som en kvinde. Så tog de Mark. Jeg ved simpelthen ikke, hvad hendes marker hedder. I er så tæt på. Jeg ved det godt, men jeg ved bare ikke, hvad hun hedder. Icardi og... Det, der er ærgerligt, det er, at du blander 2 spillere sammen, fordi at Tamara Icardo er faktisk venstre side. Nå, er det hende venstre siden? Så hende med Babola. Ja, det er hende, vi mangler navnet på. Det er hende, vi mangler. Er hun franskmand? Der er spillet på... Nej, det er hende der. Stærk. Hun er måske 43, 42, 45. Sygt stærk. Spiller det der neon-gule Babola-bat. Spillet på diagonal. Har spillet på diagonal tidligere. Spillet en maratonkamp mod Marta Ortega og Sofia Araujo i Danmark. Ja, og vinder den kamp. Der vinder Tamara Icardo. Er det ikke nok, at vi kan beskrive hende så detaljeret? Ja, det er meget... Eller at Oscar kan beskrive hende så jeg ved ikke, hvor det er, to be honest. Jeg har kun snakket om hende mange gange med Oscar, fordi vi stod og så den der maratonkamp, der tog 3 timer, hvor hun udmanøvrerer Marta Ortega i crossen. Er det rigtigt? Der er en eller anden kamp, hvor der var 3 timer og 13 minutter oppe i hele året, en damekamp. Inde på kort 2 der. Ej, det er helt sygt. Oscar, det er dig, der skal... Du har været på diagonal, du har trænet med hende. Hun er der ikke. Nej, hun spiller der ikke. Nej, det må være lige før, så Oscar smider noget i puljen til velgørenhed, hvis vi har 5 trænere, en match-worn t-shirt. 4, jeg har lovet en af trænerne væk til en anden, men 4. Modtaget. Og det bliver udlovet i noget velgørenheds til fordel for KidsAid, så får vi lagt en auktion op af en eller anden art. Men det kan være, at vi skal... Altså, nu Oscar ikke kan, hvad smider Oscar så i puljen? Ja, I styrer det bare. Jeg skal bare lige... Ja. 4 træninger med Oscar også. Ej, det tilder mig fuldstændig. Må vi få et forbogstav? Nej, altså det første bogstav efternavn. Det må du gerne. Men altså, det tæller ikke jo. Altså, så må vi trække ud. Konkurrencen er slut, så jo. Erik overarbejde. Icardi og... Hvor er Henrik Hansen, når man har brug for ham? Han har siddet starter det med V?
Hendes fornavn, Er det ikke Veronica? Nej, det er ikke hende, det er ikke hende, der Veronica Iglesias? Nej, Victoria Iglesias, Nej. tror jeg, hun er. Nej. Det er en højresudspiller, det her. Er der noget Vieira et eller andet? Er der noget... Ja, det tror jeg lyder rigtigt. det er fornavnet og efternavnet, der er blandet lidt sammen der. Vi er godt på vej. Hold kæft, det ved jeg ikke. Men hvis det har en del af navnet... Ja. Så, man kan ikke sidde og sige hele alfabetet, og så sige, det er jo man har en del af navnet. Det er et godt forsøg. Rigtig godt forsøg. Vieira, altså jeg er ret sikker på, at det er et eller andet i det der. Det synes jeg vi kalder en bosser Virginia Riera. Ja, det var jeg aldrig kommet til. Men vi har kun stået og set den kamp og snakket om det mange gange. Jeg er lidt skuffet. Det er klart, når jeg sidder og blander dem sammen. Ja, det er jo ærgerligt. Det er jo ærgerligt. Så tæt på, men alligevel så langt fra. Men vi må se, hvad vi ikke kan donere. Vi vil gerne også give til velgørenhed. Ja. Og nu har du lidt i puljen, og når du skriver, så smider vi gerne lidt mere. Den der må også give mange penge på auktion. Det kan være, at vi kan få Reiko til at tage læbestift på og lige sætte et kysmål nedenunder, så alt godt. Jeg har ikke mere på tapetet. Oscar, har du noget, du vil afslutte? Jeg tror, der skal lyde en stor tak til Kipster for at først og fremmest komme i studiet i dag og dele nogle gode historier og få en god snak. Og så tusind tak for alt det, du gør i det danske paddelmiljø, som jeg har været inde på, har du gjort rigtig meget for mig og min platform har været med til at sprede budskabet om men også hele Danmark og vores paddel. Mark har været inde og tak dig også, så en stor tak for alt det, du har gjort og fortsat gør for os og for hele det danske paddelmiljø. Det værdsætter vi meget. Selv tak, og skal jeg gengælde den, så stort tak for at være med til at prøve at presse grænserne for, hvad der kan lade sig gøre rent sportsligt. Være med til at tage den der elitesatsning, som vi mangler for at være med til. Der er I to, helt afgjort to af forgangspersonerne, hvis ikke de to mest kompromisløse i jeres tilgang til sportsudvikling. Så det gør det mere spændende at kommentere det, og vi får ekstremt mange spørgsmål i kommenteringen. Hvor langt er Danmark fra verdenseliten? Og vi er stadig langt, men vi nærmer os med babyskridt i den rigtige retning, og der er I to af forgangsmændene i det. Det er vi glade for, og det må sige at være en værdig afslutning på sæson 2 af Paddelnørderne. Vi håber, vi får lov at fortsætte til sæson 3. Ellers så vil vi bare sige tak for en skøn sæson og et godt afsnit. På gensyn.